Hvor er vi på vej henad? Vi skal til havnen. Pokémon! Frederikssund, Danmark. Og italiensk marked. Og der var noget lyn. Det var der! Ja! Øv. Så jeg har fået sådan noget smart Pokémon screen recording, halløj. Jeg kan muligvis linke videoen til det app her. Det gør, at jeg kan se kameraet. Det er ligesom Fraps, så I burde egentlig kunne se den nu her, hvad jeg laver. Pokestoppet her. Med fuglen er det hele. Kvaliteten er ikke sikker på, hvor godt det virker endnu, fordi det er første gang, jeg prøver det. Men ja, det skal nok blive interessant at finde ud af. Det er bare lige sådan en ny form for vlog-idé, jeg har fået, sådan at I kan være med, mere med i, hvordan det er, det foregår. Fordi der er rigtig mange, der bare viser telefonen sådan her-agtig, frem for whatever. Så det er det lidt mere interessant. Nu kan I se mig fange en Rattata, fordi dem har jeg ikke milliarder af. Ui. Bare lige for at fortælle jer, at det funker, og det dunker, og det er godt. Lige i anus. Med Pokémon. Masser af Pokémons. Jeg fandt den, jeg fandt den, jeg så, jeg sejrede, jeg kom ud over det hele. Pokémon Master! Var det noget med lidt ost her, David? Ja, jeg ved bare ikke, hvad halvdelen af det er. Det behøver du ikke vide. Nå, ost er godt. Det er nakkeost. Og Pokémon er også godt. Pukkeost. Ad. Der var lige et flot lyn før, så mig og jeg lidt over, om man ikke kunne få på video. Du er ved at gå ind i ting. Og det var eddermævnt tæt på. Der er styr på det, bare roligt. I mindste lige regner lidt, og det aftager, så fik jeg en klog idé af, at lige sige fuck den super, og så vise jeg min Pokémon-kollektion, ikke? Jeg vil jo ikke engang vise den til kameraet, det er lidt ondt. Så mig, hun kan i princippet lave whatever, hun har lyst til, men jeg ser bare nogen her. Så jeg har en Arne, og jeg har alt muligt. Alt muligt godt, og mindre godt. Min yndlings-Pokémon. Jeg er ikke engang sikker på, hvad det er for en. Jeg kan lide den med. Starter vi fra bunden af. Jeg kører langsomt op. Jeg tror, det er Slowpoke, der benyttes på mig, bare fordi den er lyserød og stor. Så vi er nede på havnen igen, og I burde kunne se, hvad der foregår på skærmen. Det er garanteret over i venstre side eller noget. At jeg fanger en Goldeen måske, mens vi går. Det er lidt svært, mens vi går, men vi går. Give it a try. Jeg kan ikke rigtig ramme lortet. Er du ja, jeg er dårlig. Jeg er dårlig. Kom nu. Jeg kan simpelthen ikke ramme. Hvorfor? Fan. Ah, der er meget lys. Nu kan jeg. Mine øjne. De dør lidt. Ja. Det er godt vejr. Vi er bare nede og hygge. Lige for at se, om vi kan fange et eller andet spændende, inden det er, at vi skal tilbage. Det bliver meget kort. Bare lige for at se på ting. Lige nu sker der ikke så meget. Lige forbi et par Pokémon stops. Ja, på Chique ligger. Ja. Pokémon. Det er meget hyggeligt hernede egentlig. Bare mega hygge. Synes jeg. Det er et dejligt sted at gå. Det er der hygge. Det er der hygge. Jeg kunne godt tænke mig at bade. Men ikke lige der, der er meget tang. Det er lidt næstigt. Nå ja, det er fandme klamt ud. Det gælder ikke lidt tang. Jeg kan godt lide bare sådan. Ja. Ja. Åh, en
fisk. Magic cap. Jeg skal fandme mange af, hvor man kan få den der store Pokémon. Var det ikke 400, man skulle have? Jo. Er det sådan, nej, men er det 400, man skal fange, eller er det 400? Nej, 400. Ja, egentlig okay på den måde. 400 stykker slik. Det er også meget. Det er rigtig meget. 400.